Lalle, kan du så tage det her, hvis jeg løber over? Fasthold dig der, Lasgaard. Vi skal lige til at lave noget med, ikke? Ja, det var Julia. Kom på, Julia! Og spiller, Andrea! Skal det så godt! Ja, han gør det. Jeg gør nok meget forkert. Ja. Kom med! Kom med! Gå ind og presse hende, ja. Jo, der er jeg. Kom dig. Når du, når du, når du. Kom. Rune selv. Kom igen. Nu, Luna. Kom, spil nu i vinden op. Ja, det er jorden. Vi skal ikke sige, hvis vi kan. Vi har jo været herude til indsatsen også. Med. Og kan. Det er rigtig flot derinde. Det er noget, jeg har lidt brug for.
Julia, gør lige klar. Det er Luna! Er det ikke det, vi gør hen? Luna, Luna! Kom, Luna!
Med, med, videre, Mille, videre! Og vent den! Kom lige med! Johanne, er det nu? Skal vi bytte nu, eller kører vi 5 minutter? Hvad? Ja, vi vil gerne ud. Dommer, vi bytter. I orden. Johanne, hun kommer. Svende, du går ind som midter for at svare. Julie, hun går på højre bak. Ikke også Julie, på højre bak, ikke også? Ja. Johanne, det er jo ikke noget, hvad ved du. Jeg skal hjemme fra, han har ringet til, så han kan finde ud, af det. Ja, vi fortsætter bare! Mungo på, mungo på! Julie, du har højre bak! Lindgren! Flot! Er der en, der lige finder Johannes jagt derhen i punkten? Nej, hvor det godt, Julie! Kom og rave dig! Har vi styr på? Karoline og Svende, I hjælper hinanden! Kom med Andrea. Ja. Tess, det er dig! Godt, Hansen! Sådan, Ella! Kom igen, Andrea. Den når du. Tess, pas på, du ikke sideforskyder for meget. Bare hold hende derinde. Så kan de ikke vende på hende. Rikke. Muligheder, Rikke. Godt, Rikke. Og så skal vi have muligheder, modstand! Kom! Ej, var det godt! Kom med! Fæld! Dumt. Slå den ned før, Signe Bak! Hansen, du får den igen, du slår den! Vi skal i fald, ellers så bliver det for omstændigt! Bak! Du skal ud af den offside! Karoline, I snakker lige, hvem der markerer, og hvem der falder, ikke også? Godt, Rikke! Efter prækken, Melanie. Stop, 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 stop.
den dreje. Det er den dreje, den er fed. Hey, kom nu bare lige lige bare. Kom ind, kom ind. Spiller videre. I skal altså bruge hinanden mere end trekant. Vi kommer til at spille på dig, hvor så en af andre står foran Nadia. Spil nu en trekant. Vi kan få lidt bedre, og så bruge Nadia. Så skal du dække ind af. Ella! Så skal du bare lade hende her ud. Du må godt snart prøve at tage en udfordring. Er du med på den, ikke også, Andrea? Når bolden er i udsat, Olesen, så dækker du ind. Olesen, tag det nu bare stille og roligt. Tag bolden til dig. Okay? Rolig. Find en medspiller. Godt, Louise. Jo. Kom Astrid, kom Astrid, du skal hjælpe dig ude. Lige der! Lige der! Nadia! Lige der!
på, at du ikke presser for langt frem, ikke også? Så kommer du til at løbe alt for meget. Bliv lidt mere kompakt på midtbanen også. Godt, Julie! Vi gør rigtig mange gode ting, men vi kommer ikke nok i felt. Rikke og Bak, Luna, vi skal med. Vi skal have mere kvalitet i indlæggene. Og så kører vi i holdet. Nemlig! Kom Ella, kom Ella! Andre er der, ja. Og igen. Og med Andre, kom! Nej. Ja, kom igen, Pia, det er ikke noget, okay. Ja, det er rigtigt, det vi gjorde. Vi skal have omstilling. Ja, det er rigtigt. Lidt mere kompakt, André, eller you
hold! Der skal vi sgu på! Det er ikke når du har muligheden der, så skal du meget hurtigt i pres, ligesom der, hvor du havde muligheden ind i feltet. Eller tag! Eller den skal ligge højt i feltet, fordi der er vind imod. Imod målet! Jeg var ved at lige være jubel. Der var ikke andre der. Opstilling 4! Det er rigtig Maja! Med eller med? Godt, Nadja! Der skal vi kunne nå at løbe på den. Eller på den rigtige side, på den rigtige side. Eller det er fint hende der. Ud af, ud af Ella. Kør på en Maja. Så bruger du bare målmanden. Kom op, lige seng. Kom da, kom da. Kom Laura i mål. Udmærket, Lysing! Før med hjørnet, det er jo derfor, jeg siger, at du skal, ligge, du skal sigte efter straffesparkspletten, når du skyder de hjørne. Der er vind, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er derfor, du skal sigte efter straffesparkspletten. Asta, du er bare sparket med venstre. Hva? Okay. Den røg ikke ind i mål, den røg lige ned på bagsiden af målet. Godt.
vil have den på midten! Luna, Luna er længere over! Luna er længere over! Så de kan vende! Afsted, Dinke! Og ud, Julie, det er rigtigt! Ud af, ud af, ud af, ud af, ud af! Jeg ved den, når den kommer op til os, op på toppen. Ja. Godt, Laura. Kom, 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 sådan. Hey, har I hørt lige?
lys ind. Vi skal op i det pres der, ikke også? Ellers skal de bare spille ud, som de gjorde der. Eller du skal tætte på hende. Du står helt fri og kan sparke bolden frem af, ikke også? Og du står ved siden af hende. Foran hende. Ja, der er meget vind, ikke også? Kom igen! Kom imod, digte! Kom imod! Sådan. God idé! Kom, Marie, kom! Super score! God idé! Men ellers rigtig fint! Olivia, når du har 100 meter ned til, hvad det hedder, rolig, Astrid, så skal rolig. Du ikke gå i pres! Så skal du bare dække hende af! Flot! Og så skal vi afsted! Ej, hvor det ellers godt! Ej, men den skal sidde der! Super, tak, Olivia! Hvor er det ærgerligt? Ja, det er godt. Kom Maja, det er dit! Ja, det er rigtigt! Godt, Karoline! Ind i banen igen, Karoline, så hjælper vi Astrid! Vi gerne vil slå den bak. Det er Jørgen Nordstedt, men Ella, hun var der til en stille og rolig aflevering. Ja, jeg ved det godt. Godt spil, de to Asta og bak. Men super godt, Louise. Godt brudt.
Tæt på Freja Bak. Laura! Godt, Mille. Du kan ikke lave den der. Kom! Stop her!
modstander! Ting! Laura! Laura, på det der indkast, ikke? Der kan du ikke bare lave den her, eller bliver du nødt til at gå frem med kroppen og sige, du vil have den? Ikke? Hvem vil have den? Kom morgen, Frede. Fremad. Laura, det må ikke komme ud her. Kom igen. Hvordan skal vi ved Asbjørn og Olivia? Kør!
godt skubbe ind igen, Olivia, ikke også? Og nej, modsat. Mod er stadig imod! Ja, var det godt? Kom, de andre skal med. Godt, Fylde. Ja, det er så godt, Fylde. Hvor mange der igen? Pas på! Skål! Det kommer lidt. Kig på jer! Kør ind, kør ind. Godt, Olivia. Modsat til kanten, ikke? Så det ikke bliver for lige. Så vi svære at arbejde med. Vinkel ud. Asta, Asta! Længere ind i banen og højere op! Fordi vi er tættere på. Og hvem kan vi spille far på? Og vi skal først på bolden, Pia! Brug lige tættere på i vinden, ikke også Olivia, når Marie sparker ud. Jo. Så du ikke skal om og løbe rundt om din modstand. Det vil godt være der først. Ikke over dem, Mille. Ja, afsted. Godt, Louise. Vi skal have nogen at vende på! Ja. Nej, den er ikke ude, Altså, får vi. Super godt pres, Louise og Olivia. Astrid har den. Kette. Tak. Kom, Pia, vi skal vælge. Iben, hold dig, Overtag skrøderen. Det kan vi også. Søg den ind på midten!
igen. Det er Melanie, der er mest defensiv. Og så skal vi lige snakke, vi har en halv time. Det er det vigtigste. Kom. Kom, Hansen.
Jeg ved godt, der er mange spillere i lille område. Det er svært at komme landet før. Vi er midtbaks til at stå lidt der mellem, vi skal ikke dig helt lave ud. Det er fint, der skal vi komme og synge. Ja, ja, det er så godt nok. Vi kan bare ikke derind. Sådan, Andrea, det er super! Skub det igen! Ja, det er altså Jørgen Juhl, du kommer igen! Ja, kan vi lægge den til Jule? Det tilbyder jeg ikke også! Eller kom ind i banen! Vi står og kigger herude. Kom, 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 Jule! Så, ret vent dig, og så skal vi fremad. Det er så godt. Kom, Bruce Grøder, kom, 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 kom nu. Hey Astrid, kom nu Astrid. Det er der, du skal være der også. Sådan. Sådan. Kom igen, kom igen. Sådan, godt vent, Maja. Op på hovedet, op på hovedet. Kom. Op igen, piger, det er godt. Vent, kom, Milla, der! Nej, det var, lad køre, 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 lad køre
af linjen. Kom her, Ella. Kør, Louise, så. Ja da! Hvor er det godt, Louise. Ro på, Ella, så. Det kan du aflæve ved at bruge venstrebenen. Bare bliv der, ikke også? Så bruger du et sekund mindre. Det er fordi, du skal have lagt noget til højre først. Melanie, du må godt komme lidt ind i feltet. Er du klar derovre i bagrummet? Kom, Louise, ind over bryggen. Jo, Jelle, der er godt. Kom, Ella! Ella! Du skal få dig over. Kom, Ella! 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 Klar, Maja! Eller skal vi bytte? Peter, du råber af mig hele tiden. Ja, men Ella, du skal ind der. Du bliver nødt til at tage det løb, lige så snart Maja tager det.